Hej og velkommen til Grib værktøjet på Boomerang. I dag skal vi lave noget sært som en chokolade overskægskage. Du skal bruge en skål, masser af chokolade, 4 æg, mel, smør, bagepulver og sukker. Bed en voksen om at smelte smøret og chokoladen. Hæld de to i en skål og bland det hele sammen. Tilføj dernæst sukker, mel og æg. Bland det meget grundigt sammen. Hæld blandingen i en rund bageform og bag den i ovnen. Når den er bagt, så bed en voksen om at skære et S ned gennem midten. Del de to stykker og vend dem rundt sådan her. For at lave kagen endnu mere lækker, smelt da resten af chokoladen og hæld det ud over din kage som glasur. Sæt de to stykker sammen, så de former overskægget. Alt du skal gøre nu er at vise dine kreative evner. Giv kagen noget krømmel, så den bliver festlig at se på, og... Tada! Velbekomme!